Velkommen til Kulturmagasinet. Som det var tilfældet i sidste udsendelse, så har jeg også i dag forfatteren Brita Christensen med i studiet. I sidste udsendelse, der talte vi om hendes malerier og også som musiker. Men i den her udsendelse skal vi beskæftige om forfatterskabet. Velkommen til, Brita. Tak skal du have. Og det handler jo om to bøger, som du har, du har skrevet. Men i sidste udsendelse snakkede vi meget om, at du er musiker, du har malet mange billeder. Ja. Hvad er det, der får dig til at, ligesom at forlade det en lille smule, specielt maleri, og så begynde at beskæftige dig med at skrive bøger? Jamen, altså, jeg tror, sådan som jeg opfatter min kunstneriske virke, så handler det om at fortælle historier. Altså fortælle det, som er aktuelt for mig at fortælle om. Og lige pludselig blev det aktuelt for mig at fortælle en historie med ord, i stedet for med billeder og musik, om noget, jeg havde oplevet midt i 90'erne. Og så bliver det bare sådan tvingende nødvendigt at begynde at formulere det. Og så blev det sådan, at jeg stod og malede. Når jeg stod og malede, så stod jeg og tænkte på de her bøger, på den her bog, eller den her historie, som jeg gerne ville fortælle. Den historie, jeg gerne ville fortælle, den begyndte i starten af 90'erne, hvor jeg vågnede op en morgen, efter at have været ude at spille i nogle dage. Der vågnede jeg op med en voldsom, mærkelig fornemmelse i mit hoved, som jeg aldrig nogensinde har prøvet før. Man bliver altid sådan lidt nervøs, når det går ondt eller siger et eller andet, man ikke har prøvet før. Ellers så er det jo bare det gode gamle, der ligesom dukker op. Og jeg blev også nervøs, og så viste det sig, også for at gøre en lang historie kort her, at jeg har fået tinnitus. Det anede jeg simpelthen ikke, hvad var. Men dommen, det var, at den ville jeg komme til at leve med resten af mit liv. Og det er jo sådan en stor, syngende lyd inde i hovedet. Og jeg gik ned med fladet. Seriøst ned med fladet, og gik ind i en dyb depression. Altså, jeg havde det ligesom, da jeg gik ned fra hørelægen der, ned ad trapperne, altså, der sank mit humør bare ned, og jeg gik simpelthen i stykker som menneske. Stopper du med at spille musik og male? Jeg stoppede på samme dag. Der var slet ikke gået i gang med at male. Det her, det var først i 90'erne. Ja. Og mit liv lå i ruiner, faktisk. Jeg lavede ingenting, og jeg forsøgte at komme af med det her på alle mulige måder. Jeg fik zoneterapi og alt det med nålene og alle mulige mærkelige behandlingsformer. Og jeg gav mig til at meditere, og jeg fjernede mig mere og mere fra mit liv. Så jeg endte med at sidde ude i der, hvor vi bor nu, helt alene. Og Peter, det var som om, han ikke var der. Jeg tror, han var meget ude. Men så så jeg en aften i fjernsynet en dame, der sad og snakkede om, at bag ved alt det, vi fejler, og det, vi kommer ud for vores liv, der ligger der en følelsesmæssig baggrund. Og jeg vidste med det samme, hun havde fat i noget rigtigt, at jeg var et dybt ulykkeligt menneske på det tidspunkt. Fuldstændig vildfaret, altså helt ude i en ørken, eller sad inde i en blindgyde. Jeg var i hvert fald gået helt i stå. Så hende tog jeg op til, og jeg arbejdede hos hende i 7 år, hvor jeg fik et helt andet syn på mig selv, end jeg havde haft før. Hvor jeg pludselig opdagede, at jeg slet ikke tog ansvar for mit eget liv, og slet ikke, jeg havde overladt det til alle mulige andre, at jeg havde ladet dem være centrum i mit liv, og ladet dem bestemme, hvad jeg skulle lave, og hvad der var det rigtige, og normerne, og alt sådan noget der. Og jeg havde en dybt selvhad over det at være kvinde. Jeg havde placeret alle mine gode sider over i mændene. Det var dem, der kunne det hele, og det var Peter, der kunne det hele, og jeg følte mig som et andenrangs menneske. Og det havde gjort hele mit liv, kunne jeg mærke, og måske i mange liv. Det var ret forfærdeligt. Men op hos hende fik jeg at vide, at sådan forholdt det sig faktisk slet ikke. Det var bare noget, jeg har gået og bildet mig selv ind. Det kunne godt være, at vi alle sammen har bildet os det ind, så vi ligesom går og lever den forståelse ud. Men i virkeligheden, så er vi lige meget værd, og Peter og mig var fuldstændig lige meget værd. Han kom derop og arbejdede der også, og det var et chok for mig at opdage, at han havde lige så mange mindreværdskomplekser over for mig, som jeg havde over for ham. Det havde jeg faktisk slet ikke set, at han faktisk også var bange for mig og min mening, og hele tiden sørgede for, at han havde utrolig meget skyldfølelse. Og det her mænd generelt fandt jeg ud af,
har jeg nu ikke gjort det godt nok, og alt sådan noget der, hvis jeg ligesom, hvis min utilfredshed kom frem, ikke, så blev han bange for den. Så det åbnede en helt ny verden, både for mig og for Peter og mig og for hele mit liv. Og det var Ellen Sander Jacobsen? Hun hed Ellen Sander Jacobsen. Hun var meget kontroversiel, og er det faktisk stadigvæk. Ja. Men det er der, løsningen ligger, altså i at finde ud af, at vi alle sammen er lige meget værd. Hun er jo så kommet med en god løsningsmodel igennem mange samtaler, garanteret. Ja, helt sikkert. Men man skal jo også gøre noget selv. Altså, det er jo hårdt arbejde. Ja, men det er kun noget, man selv kan gøre. Jeg husker den dag, hvor hun sagde til mig, at det eneste, der gør, at I ikke kan nå hinanden, det er jeres mindreværdsproblemer. Altså, mindreværdskompleks over for hinanden. Det er det eneste, der spærrer for, at I kan have et skide godt forhold. Altså, hun sagde aldrig skide godt, men I kan have et godt forhold til hinanden. Og begynde sådan ligesom at stanse sig selv, når man begynder at opføre sig som om, at man er mindre værd, eller mere værd for den sags skyld, for de to ting hænger sammen. Og begynde at åbne for en snak imellem os, der handler om, hvordan har du det, og hvordan har jeg det i virkeligheden. Det tog noget tid. Hvis jeg for eksempel sagde til Peter, jeg synes ikke, jeg har det godt, jeg synes ikke, vi har det godt, altså, så kunne hans skyldfølelse ligesom komme frem, og så, hvor han så sagde, jeg synes ikke, der er noget i vejen. Altså, han havde ikke lyst til at gå ind i den snak, for han var så bange for at mærke, at sin skyldfølelse over ikke at gøre det godt nok. Og jeg havde svært ved ligesom at holde ved, at vi skulle snakke sammen, fordi mit selvværd var så lavt. Men da de to dæmninger brød ned, og Peter bare sagde, og jeg sagde, jamen sådan er det, vi har det ikke godt. Og Peter sagde, sig noget mere om det. Så lå vejen åben. Og den periode, er for det godt sådan, samarbejde, ja. Er det sådan en slags optakt til din debutbog? Ja. Som kommer i 2014. Ja, skal jeg lige holde den op ja, her det måske? Fint. Det er fint. Fordi jeg fik lyst til at fortælle om den forståelse, som er sådan en meget lys forståelse. Det er jo en forståelse, der indebærer, at vi kan godt nå hinanden som mennesker. Vi behøver ikke at gå og opretholde alle de normer og syn på os selv og hinanden. Hvis vi slipper dem, så kan vi faktisk godt snakke sammen og finde ud af at samarbejde. Ja. Det fik jeg sådan lyst til at skrive om. Det underdrevet. Jeg fik en kæmpe trang til at begynde at fortælle om det. Og det blev så til den her bog, det kræver en god fantasi at forestille sig, at man er god nok. Det er jo en lang titel. Det er meget lang titel. Hvordan kommer man på jamen, den lå bare. Jeg tror, det var noget, Ellen sagde engang. For den lå bare. Jeg tror, jeg har den derfra. Og jeg sad til en middag, en julefrokost faktisk, et par år efter den var udkommet. Og der sad jeg sammen med en redaktør og spiste og sådan en anden en. Og så sad vi og snakkede om min bog, og så sagde hun, spurgte hun, hvad min bog hedder, jeg sagde titlen. Så sagde hun, uha, hvis du har haft mig som redaktør, havde du ikke fået lov til at lave sådan en lang titel. Ja. Og så sagde hende, der sad overfor, hvad hedder den? Og så sagde titlen, så sagde hun, ej, den kender jeg godt, den kan jeg kende på den lange titel. Ja. Så selvom man ikke kan huske den, så kan man huske den som den lange titel der. Men jeg har indtryk af, at det har været en lang proces at skrive bogen, vel? Jamen, den tog 10 år at skrive, fra jeg begyndte til at være færdig. Fordi jeg vidste jo, jeg ville gerne fortælle om den her forståelse, at vi er lige meget værd, og vi alle sammen er født med lige meget lys, og vi kan alle sammen lære det, vi oplever. Ikke? Men jeg skulle finde måden at fortælle den på. Fordi når jeg begyndte at beskrive de her følelser, så var der ikke nogen, der havde lyst til at læse det rigtigt. De ville gerne høre om mig, og hvordan jeg havde det, og hvordan jeg havde mødt Ellen. Og så i flere år, der var bogen, den første halvdel handlede om mit sammenbrud og mit møde med Ellen. Og så begyndte jeg at forklare hele forståelsen. Og når min testlæser de læste, så kom de alle sammen til side 37, hvor historien om mig ligesom stoppede, og så begyndte jeg at blive lærer i alle de her. Det gad de ikke læse. De sagde, vi skal nok læse det. Jeg sagde, nej, det dur ikke. Så jeg måtte skrive den om nogle gange, og så blev den endelig til, at det her det blev til et terapiforløb med mig som hovedperson og Ellen som læreren.
Så alle de problemer, jeg gerne vil fortælle noget om, dem fortæller jeg, som om det er mig, der kommer og har dem. Og det, de fleste af dem var jo også mit. Og jeg må fortælle om Peter og mig hos hende, hvad hun siger til os og hvad vi gør. Så læste folk den til ende, sådan her, shup. Ja. Hvordan er så fasen mellem bog 1 og så den bog, vi skal til at tale om nu, som udkommer i september 2020? Altså, hvordan var den mellemliggende tid? Jamen, det første år havde jeg utrolig travlt, fordi jeg fik rigtig meget succes med den her bog. Den solgte, og det gør den stadigvæk. Den er meget aktuel stadigvæk. Så, og billederne, min malerkarriere kørte jo stadigvæk. Og den betalte faktisk. Den kunne betale en løn for, at jeg kunne sidde og skrive. Så jeg følte, det var vigtigt at holde den i gang. Også hvor folk sagde, nej, du skal male. Altså, lyttede jeg mere til det, end til hvad jeg egentlig helt selv ville. Så det første år, der kørte jeg i altså overdrive gear, altså masser af foredrag og male og sælge billeder og udstillinger og alt sådan noget. Så jeg endte med at få en seriøs hjernerystelse og blev slået gulvet. Og nu opfatter jeg jo det som noget, der sker, fordi at jeg presser mig selv så vildt. Så jeg slog mig selv i gulvet. Men det blev jo en succes, den her bog, og man kan jo sige, det er været den her bog, som nu er udkommet i september 2020, det er været en opfølger på bog 1. Ja. Jamen, jeg kunne godt mærke, at jeg synes, det var fint at fortælle den historie om mig selv som klient i Ellens klinik. Der kom jo 30 mennesker hver dag, det var så spændende. Men jeg ville stadigvæk gerne fortælle mere om den forståelse, og det kunne jeg simpelthen ikke slippe. Så derfor så begyndte jeg på den her, og jeg researchede bare på hendes. Hun har skrevet et par bøger fra min tid hos hende. Alt det, jeg har snakket med hende om, alt det, der stod i hendes bøger, fik jeg skrevet ned. Og så har jeg en veninde, der er forfatter, som har skrevet rigtig mange bøger. Hun sagde sådan liv i luften en dag. Jeg skrev engang en bog, der bestod af den research, jeg havde lavet. Og så tænkte jeg, jamen, det er den her, jeg vil lave. Mm-hmm. Alt det, jeg har researchet. Men nu ved jeg, at folk de keder sig, hvis jeg bare skriver om følelserne sådan, uden der er en historie. Så det tog et par år. Den her har taget 5 år. Mm. Men jeg underviser også en del på sådan nogle uddannelser, som handler om selvværd og sådan noget. Ikke? Og der står jeg jo hele tiden og forklarer de her ting. Så bogen, den blev, altså rammehistorien, det blev så sådan en undervisning. Ja. Så nu er det mig, der er læreren, og det er eleverne fra de undervisninger, der stiller mig spørgsmål, og så snakker vi om tingene, og jeg svarer. Plus, at jeg kan få afleveret al den viden, jeg har om det her emne, om vores følelser. Det handler meget om ligeværd. Ja, og følelser i det og hele følelser. Og jeg ved, at du vil læse et lille kapitel op. Lidt af et kapitel, ikke? Lidt af et kapitel, ja. Jeg kunne også læse hele bogen op, men... Ja, det når vi ikke i dag. Det bliver ikke i dag. Nej. Men jeg tror simpelthen, vi går lige til sagens kerne og starter med at læse op af definitionen på ligeværd. Fordi det er sådan noget, vi går og snakker om, at vi er lige meget værd, men hvad mener vi egentlig med det? Ligeværd, det betyder, at vi alle sammen er lige meget værd. Det er helt enkelt. Og alt andet er tolkninger, du laver ud fra dine mere og mindre værds følelser. Ligeværd betyder, at du er født med lige så meget lys som alle andre mennesker her på jorden. Det, du føler, det, du siger og gør, har en konsekvens, og det er et vilkår, der gælder for os alle sammen. Ligeværd betyder, at du har mulighed for at lære af det, du oplever i livet, og det gælder også os alle sammen. Ligeværd er også en fuld bevidsthed om, at det er din opgave her i livet at finde glæden ved at være dig. Den eneste forskel på dig og mig og alle andre er kun de omveje eller vildveje, vi tager, inden vi finder frem til følelsen af ligeværd. Vi har jo alle sammen følelser, og vi skal vel ikke skamme os over at have følelser, for det er vi vel tilbøjelige til at gøre. Jamen det er hele problemet, fordi vi kan kun opleve os selv igennem vores følelser. Det er jo gennem vores at jeg bliver afvist, og jeg bliver glad, og jeg bliver ked af det, at vi kan opleve os selv. Det kan vi ikke gøre gennem intellektet. Vi kan forklare nogle ting. Men det eneste sted, vi kan opleve livet og os selv, det er gennem følelserne.
Desværre, eller ikke desværre, men det er også sådan, at vi har sådan en mekanisme i os, der gør, at vi gerne, altså vi oplever, at vi er vores fejl. Vi skammer os over at være vrede, og vi skammer os over ikke at slå til, og vi skammer os over, at vi ikke føler, at vi er ved at elske. Og så gemmer vi de her følelser. Men det er dem, vi skal bruge til at forstå os selv med. Så det er, vi gemmer vores egen mulighed for at udvikle os, når vi gemmer vores følelser. Og vi gemmer, at når vi tager se på vores følelser, at under alle de følelser, at vi ikke er vores følelser, vi kan jo godt flytte os i forhold til dem. Jeg er ikke så vred, og jeg er ikke frustreret, som jeg har været. Det er ikke mig, de følelser. Det er noget, jeg må tage stilling til i mit liv. Det er det eneste, der. Og når jeg begynder at gøre det, så opdager man, at når vi ikke tager dem så alvorligt, og kan begynde sådan at slappe af over for dem, og ikke at blive så vred i situationen. Det gør man. Eller ikke blive så ked af det hele tiden, fordi man har bedre fat i sig selv. Så opdager man, at nedenunder alt det der lort der, alle de der undertrykkende følelser, jalousien og mindreværdigheden, der ligger glæden ved at være os. Vi er jo ikke så gode til at tale om følelser. Vi skal være lige så gode til at tale om følelser, som at tale om, hvad skal vi have at spise i aften, eller hvordan bliver vejret i morgen. Lige præcis. I stedet for at gå og gemme. Og det er jo en del af det der med at forstå sin egen betydning. Det er at mærke, hvordan man har det, og tør være åben over for at snakke om det. Og det ikke er så farligt, fordi vi deler dem. Alle mennesker har de samme følelser. Der er ingen af os, der... Vi har ligesom det klaviatur alle sammen. Ja. Og vi at komme ud af en vrede, at komme ud af selvundertrykkelse, at komme ud af skyldfølelsen, det kan vi kun komme med, hvis vi begynder at dele vores erfaringer og tør snakke om det. Fordi vi har jo alle sammen erfaringer med det. Og det er en helt stor, kan man sige, visdom i livet. Den ligger i de erfaringer, vi alle sammen har, når vi begynder at åbne op og snakke om dem. Og den samtale, den betyder jo også, at det her mindreværd, det bliver mindre, og storhedsvanvittet også bliver måske mindre. Ja. Det foregår på nøjagtig samme tid, fordi de to ting hænger sammen. Som altid starter med, at vi får en mindreværdsfølelse. Jeg sætter dig op på en pedestal og synes, du er gevaldig. Samtidig så, i mit forsvar, så begynder jeg at se ned på dig, eller begynder at lade det gå ud over nogle andre. Og begge de to ting, de skrumper, når man får fat i ligeværdsfølelsen. Og det er meningen, vi skal finde hen til, frem til at have det godt med os selv og hinanden. Det ligger inde i os en lyst til at... en drivkraft i at komme derhen. Så vi vil blive ved med at prøve at finde måder at komme derhen på. Vi har haft tilbøjelighed til at ville gøre det udenom følelserne, fordi vi har været så skamfulde over at have dem. Ikke? Så prøver vi med at have mange penge, eller blive meget intellektuel, eller meget videnskabelig og sådan noget. Men det duer ikke til så meget. Vi skal gå lige til følelsesplanet. Det er opgaven nu. Ja. Du vil læse... Skal jeg læse lidt mere op? Et kapitel mere, ja. Ja. Jeg tror, altså... Og det er ved hele taget små kapitler, du skriver. Ja. Hvorfor? Jeg kan jo lige vise... Jamen, de fleste kapitler... Og nu får jeg så selvfølgelig lige fat i nogen, der var flere sider. Men de fleste kapitler er kun en side, ja. Eller halvanden lang. Jamen, det er min skrivestil. Mm. Jeg kan ikke tumle mere. Jeg bliver træt. Der er for langt hen til pointen. Jeg synes, man kan godt komme til den lige med det samme. Ja. Jamen, jeg vil snakke lidt mere om ligeværd, fordi i starten af bogen, der handler det meget om at definere og forklare ligeværdsfølelsen. Og så handler bogen ellers om vores følelser og hvad det er for noget. Og så går jeg ind i en masse forskellige følelser om jalousien og vreden og sorgen og alt muligt og definerer dem. Ja. Men vi tager lige der i starten af bogen, hvor jeg snakker meget om ligeværd, ikke? Og jeg har faktisk valgt det her, der hedder lille kapitel, der hedder ligeværd, visdom og familiefølelse. Når ligeværd er fremme, og vi kan mærke det, så finder du en visdom ikke kun i én person eller i én bestemt trosretning, men i det, du kan finde ud af sammen med andre. Heri ligger inspirationen til de lyse idéer. Alle mennesker har mulighed for at få gode idéer, det har du selvfølgelig også. Og det er op til dig, hvordan du bruger dem. Når ligeværdet er fremme, tager samarbejdet imellem os udgangspunkt i den følelsesmæssige viden, vi alle sammen har. Vi kan kun få adgang til den viden ved at støtte os til hinandens erfaringer og oplevelser.
Vi kan fortælle vores egen historie og vise hinanden, at der ikke er noget at skamme sig over. Det var en lille bid, ja. Og nu er det så udgivet den her bog. Hvordan, den her nye bog, hvordan er den blevet lanceret i en coronaperiode? Ja, det har selvfølgelig været en lidt anden udfordring, men jeg tog udfordringen op, og så i stedet for at lave en stor lancering, som jeg havde med den første, hvor der var mange mennesker, så lavede jeg tre små. Jeg lavede en op på Café Rouge, og så lavede jeg en hjemme hos mig selv i haven, og så lavede jeg en på biblioteket over tre forskellige dage. Ja. Og jeg synes, det var kanon, fordi jeg fik meget mere tid til at snakke med dem, der kom, fordi der kun kom sådan en 15-20 stykker ad gangen, ikke? Hvordan bliver man færdig med en bog? Er du helt sikker på, nu er pomtummet sat, nu er jeg færdig med bogen? Er man helt sikker på det? Jamen, jeg kunne ikke mere. Altså, på den måde er jeg sikker. Jeg tænkte, jeg kaster op, hvis jeg skal lukke den op en gang til. Det er nu simpelthen slut. Slut. Færdig. Og hvordan har man det så, når man er færdig, og man skal lancere en bog, og man skal udsende den, som du gjorde her for 3-4 måneder siden? Jamen, der er mange følelser i det. Det er mixed motions. Altså, det er jo vanvittigt spændende at skulle have den udgivet, og folk skal læse den. Det er en ting, og så en anden ting, det er ligesom at blive løsladt. Det er simpelthen en lettelse, fordi man har siddet med den der bog i flere, altså døgnet rundt i flere måneder næsten. Ikke? Den sidste del af sådan en bogskrivning er hård, og samtidig så er det vanvittigt sårbart, altså, fordi er det nu godt nok? Og, hvad hvis der ikke er nogen, der vil læse den? Og, tænk, hvis der er nogen. Ja, det er meget. Jeg synes, det har været voldsomt følelsesmæssigt for mig den her gang. Ja. Med op- og nedture og sådan. Hvis du lige holder bogen op igen, så kan vi vende tilbage til det, vi snakker om i sidste udsendt, da du var i studiet, hvor vi snakkede om, at du var musiker og du var maler. Ja. Og der så vi blandt andet mange af dine malerier. Det er meget om fugle. Ja. Og så ser jeg en fugl på din bog. Det er vel ikke tilfældigt? Nej, det er så blevet min signatur. Jeg har jo mit eget forlag. Fordi jeg havde det også sådan, altså skulle fortælle om den her viden, det ville jeg gerne selv have kontrol med. Hvis man har et forlag, det kan godt være, at man kan få hjælp til rigtig, rigtig mange ting. Men de kommer også til at få nogle rettigheder, som jeg ikke havde lyst til at give videre. Jeg vil selv bestemme, om den skal komme som lydbog. Jeg vil også selv bestemme, at den skal komme igen, altså med nyt oplag og sådan noget. Men det, at du er blevet forfatter, det har vel også betydet, at du går ud og holder foredrag og underviser? Ja, altså nu siger du selv corona. Ja, vi ligger den lige ned. Jeg sidder og strider med det. Ja, men så det er ikke blevet til så meget. Jeg har noget undervisning, og jeg har lavet et enkelt foredrag selv hernede. Men på en måde har det også været dejligt, fordi den periode, jeg havde med den første bog, som var så voldsom, jeg arbejdede så meget, den havde jo lovet mig selv, at det skulle jeg ikke gøre den her gang. Jeg lancerer den meget på Facebook, på Instagram og sådan noget. Og så har jeg jo en masse læsere fra den første bog, som er glade for den, og som har ventet på den her. Så de er jo også med til at lancere den. Det betyder faktisk rigtig, rigtig meget. For de går jo og anbefaler den og skriver, ej, jeg glæder mig til at læse den næste og sådan noget. Så det har været godt for mig at tage det lidt mere stille og roligt. Det må jeg sige. Men også tage en masse samtale, terapi ind også, var det? Jamen, det er jo så kommet igennem årene, at de sidste 13-14 år har jeg faktisk sådan helt spontant kommet eller fået lavet grupper ude hos mig. Og enkelt terapier, altså folk, der kommer og får samtale. Og det bliver også mere og mere, faktisk, tror jeg, sådan hen ad vejen. Og du det går også lidt op og ned. Men... Og du følger med tiden. Nu er du også blevet blogger. Ja, det er noget nyt. Hvordan er det? Ja, og det er sådan en, det er en del af at lancere bogen, det er at skrive om den. Det er nyt for mig. Jeg skal ligesom finde mine ben i det, kan jeg godt mærke, hvad det er, jeg skal skrive om, og hvem er det egentlig, jeg taler til. Fordi det er jo krævende. Der er mange ting i det her, man godt kan blive sådan lidt forskrækket over, at vi selv har ansvar for os selv, og vi selv kalder på det, vi oplever. Og der er meget, man sådan... Altså, hvordan lægger man det ud til folk, så det bliver en berigelse og en hjælp i deres liv, og noget, som kan bruges til noget positivt, frem for at det er noget, som folk sætter modstand på. Ja. Vi skal snakke lidt
om sådan de sidste par minutter i udsendelsen om din fremtid. Når du har udsendt to succesrige bøger, så skal der vel også komme tredje? Ja, altså, jeg ved ikke, om det kommer. Altså, historien er ikke presserende nok til at starte, og jeg skal også lige have lov at slappe lidt af. Så nu, vi får se. Jeg havde på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, jamen, jeg må skrive en bog om kunstens betydning, både for mig og for vores samfund og for helheden, altså for os alle sammen. Altså, det er jo de der tre. Man kan sådan ligesom skalere det ind og ud. Jeg har lyst til at skrive en bog om kunst, som måske i virkeligheden, da jeg arbejdede sammen med Politikens forlag, var det, jeg havde lyst til at skrive en bog om det uformelle, om alt det, der ligger bagved et billede, ud over hvad for en slags maling man bruger, men hvad det følelsesmæssigt og menneskeligt betyder. Så det måske kommer den, jeg ved det ikke. Ja, for det, at du er blevet forfatter, du har skrevet to bøger, og i hele taget kunst, det betyder vel ekstremt meget for dig og for alle de andre. Jamen, kunst betyder noget for os alle sammen, og det, kunst er for alle, det er bare ikke alle, der ved det, sagde Poul Borum, og det er rigtig godt sagt. Og nu har jeg undervist i mange år, og den samme sådan følelse af, som jeg havde engang, den har jeg jo mødt hundredvis af mennesker, der er kommet til mig og sagt, må man godt, og må man godt gøre sådan og sådan, du må sgu gøre lige, hvad du vil, du, altså bare du ikke træder nogen ned ved det, men alt, hvad du har lyst til at udtrykke dig om, det skal du simpelthen bare gøre. Skriv dine erindringer, mal billeder. Heldigvis er det blevet meget, meget bedre. Mm-hmm. Men så vigtigt er det for os at få fortalt om, hvordan det er at være os. Og det er vigtigt for os, at der er nogen, der fortæller. Så vi kan læse gode bøger og møde os selv i de gode bøger. Møde os selv igennem musikken. Det er det, der gør os til mennesker. Ja. Alt andet, det er bare noget, vi laver for at tjene penge, så vi kan få noget at spise. Du vil gerne skrive om kunst, og måske kommer der en tredje bog. Ja, måske. Som det fremgik i den første udsendelse i sidste uge, der har du også malet mange billeder, og du er musiker. Er det også noget, du vil fortsætte med i de kommende år? Jamen, altså, det ved man aldrig. Men sådan som det ser ud lige nu, så fylder musikken det, den gør. Jeg er ude at spille hver 14. dag, eller sådan noget den stil der. Det fylder ikke så meget. Det er ikke hovedarbejde. Mit hovedarbejde, det er mine bøger, og ligesom få fortalt og formidlet den viden, der er i de bøger. Det er meget vigtigt for mig. Det er alt overskyggende vigtigt. Brisa Christensen, det var spændende at have dig i studiet her de sidste to udsendelser. Tak, fordi du kom forbi. Tak. Og hermed slutter vi Kulturmagasinet for denne gang. Jeg er klar med en ny kulturgæst igen i næste uge. Så hermed vil jeg blot sige tak for nu og på gensyn.